i indlæringen, der fortæller jeg om resultatet. Og i læringen, der spørger jeg om resultatet. Det vil sige, det vi er i gang med nu, det er jo indlæringen. Hvad gør man så i indlæringen? Ja, jeg spørger ham jo ikke. Det gør man bare sådan, ja. 2 og 2 er 4. Han ved det ikke. Og tager lige op igen. Så han ikke lægger sig. Så det er det, jeg viser den her. Oppen her. Der kigger han allerede på mig. Så klikker jeg. Og klikker, det gør jeg, fordi han kigger på mig. Og der fortæller jeg ham, det er rigtigt, det du godt skal. Det er cool. Det her klik bliver verdensklasse. Som ikke bliver verdensklasse. Han ser noget. Det er jo set, hvor han lige synker hovedet. Eller tager hovedet ned og lige så et eller andet. Han ser også, det her godheder. Jeg tager den op, den er der bare. Du skal ikke give ham den der, hvor han kigger på den. Det skal I træne i, hvad kan man sige, en minut af gangen, en halv minut, 45 sekunder, en halv minut. Så laver jeg en ny øvelse bagefter. Ja, kigger han, ikke? Sådan der.